Vi er alle sammen rigtig hjertelig velkommen her til den 25. EDR sommerlejr. Og vores landsformand han har så lov at komme her og åbne sommerlejren ved at lade flaget gå til tops. Så jeg vil hermed overlade ordet til 1DHQ her, som er vores landsformand. Værsgo. I virkeligheden er det jo lokalafdelingerne, der gør hele arbejdet, og det gør de jo på skift. Jeg vil sige tak til arrangørerne. Både den her lille komité, der står i bag, som trækker til og sørger for, at der bliver en sommerlejr hver år. Men ikke mindst til dem, der har taget arbejde i år og sørger for, at vi får en dejlig sommerlejr til Sydlandet i nogle dejlige omgivelser. Vi har fundet en meget fin plads heroppe. En meget speciel natur, som i hvert fald er ny for mange af os. Og derfor er det noget af en fornøjelse at komme op og se noget, vi ikke har set før. Nu er der lidt specielt ved en EDR sommerlejr. Mange af os, vi får jo sat hoveder på nogle stemmer, vi aldrig har set før. Samtidig så får vi familien med, ikke mindst. Og de får jo også set nogle af girafferne og set, hvad det egentlig er, vi sidder og laver, når vi sidder og gemmer os med hovedtelefoner eller hovedet ned i højtaleren. Nu må jeg desværre erkende, at vi er nødt til at tage hjem på onsdag, for vi får besøg af vores nyeste barnebarn. Og det er altså lige så interessant, som det er sommerlejr. Nu er rammerne i orden. Vejrguderne er med os. Jeg har hørt, at de har lovet, at temperaturen holder hele ugen. Selvom ham med trommerne har bebudt sin ankomst sidst på ugen der, så håber jeg ikke, at de får problemer med de høje antennemaster. Så med håbet om, at vi alle sammen får en hyggelig og givtig uge, ikke mindst sammen med familien, men også på radioen, vil jeg erklære dette års sommerlejr for åben. Tak skal I have. Jeg tror, det er løgn, men det er faktisk en sommerlejr, der er årsag til, at jeg står her i dag. For ellers så var jeg aldrig nogen til at blive radioamatør. Der var en eller anden sønderjysk givtig fyr, der fik indgået et væddemål med mig. Han påstod med campingvogn. Og det skulle afgøres på en sommerlejr oppe i Tranum. Jeg var meget interesseret i at se sådan en rekord 1900 slæve der, sådan en campingvogn. Og ja, snydt igen jo, sådan bliver man jo. Så da vi skulle til at afgøre væddemål, så spurgte han, vil du tage oliestanden, eller skal jeg? Jeg tror, der kommer de små stykker. Den er allerede Jeg har taget en hjemme bag. Jeg er hele dagen gået i dvale. Nej, han kommer ikke til at ud. Gør han ikke? Det er vognspunkt, der er et værelse, så kan man gå ned af nogle andre snakker. De er nemlig flot. Jeg er klar,
porcelæn, der ligger inde på gulvet. Er I klar over det? Nej, det kan ikke være. Det er fandme rigtigt. Så dårlig en vogn. Det er ikke for den der, det tror jeg ikke. Der var en eller anden, der ruskede det hele ud af skabet. Det var du har drømt, Jan. Nej, det er faktisk ikke. Nej. Er I slet ikke klar over, at klokken den er ikke 9 nu? Jeg plejer godt at klokken 9. Det er sgu da det der. Fødselsdag, hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han ønsker sig, og med dejlig chokolade og kager til. Lykke igen. Nu har vi jo selv brød med, så mangler vi lige de gamle dage. Men kiosk, den har åbent. Godmorgen, Jan. Tillykke. Det er jo stor friskole. Der er ikke måler til den. Det er jo hængt i sin snor. Det er plads til. Jamen, om den er fyldt med tape. Jeg går hjem og sætter mig selv. Det er ikke rigtig for det. Skal jeg bare tage af den gamle, eller hvad? Nej, det er man bare sætte. Nej, det var det. Den var jo lidt rustet, så dengang vi skulle til at lave rust på den, så skiftede vi bagskærmkanter, og så har jeg købt en ny forskærm, og den har jeg fået malet rød, og har filet og pustet og reageret, og jeg har faktisk arbejdet helt vildt på den. Det var så det kun et problem, var at den passede ikke til bilen. Det kom til men det så fint ud bagefter. Svinste til Louise. Ja, goddag, det er Stig fra Låsby. Goddag, har du Henning og... Skål, Anders. Din bukser står åben. Din fly hænger for længe. Ja, den kommer herned, du. Ja, bakke nu. Nu har jeg bare Så nu har vi været op i vandet, eller vandvand. Det er lidt varmt deroppe.
vandet var varmt. Vent, det er det. Ja.